Om et lille øjeblik kommer tirsdagens sene nyhedsoversigt fra TV3 direkte med Michaela Dadopoulos. Søndag deler Finn og Jakob rundhåndet ud af begreber som walkie bango. 74. Bango! Jeg vinder aldrig i walkie bango. Og chauverisesyge. Wuppertal. Det kommer af at se for mange tyske reklamefilm, der er dårligt synkroniseret. Synkroniseret? Hvad betyder det egentlig? Finn og Jakob er på vejen igen søndag kl. 20. Det er ret sjovt. Jeg ringede i går, og i dag har jeg et nyt fjernsyn. Hvis jeg vil se tekst-tv, så trykker jeg her. Hvis jeg vil høre stereo, så trykker jeg her. Men det allersjoveste er, at hvis jeg også vil have en video, så trykker jeg her. Lise, god aften. Det er Henrik. Light er glad. 21 tommer Nokia stereo tekst-tv og video i alt 199 kroner per måned. Og første måned, 0 kroner. Ring 80 60 90 80 nu, så har du det i morgen. Som du ved, er den fine hud omkring øjnene meget sart. L'Oréal har udviklet Plenitude Revitalin Blonde plus Plenitude. Dens ultrafine konsistens bliver øjeblikkeligt absorberet. Revitalift øjencreme giver huden fasthed på kun 6 timer. Desuden udglatter den rynker og skarpe linjer ved øjenomgivelserne. Og den mindsker de poser under øjnene, som vi ofte har om morgenen. Ny Plenitude Revitalift øjencreme fra L'Oréal. Rolling, rolling on the river, rolling, rolling. Creedence Clearwater Revival. Alle de store hits nu samlet på en dobbelt CD. Køb den, hvor du køber din musik. Før vi fik McDrive, var der nogen, der aldrig fik McDonald's. Nu de seneste nyheder fra ind- og udland fra TV3 direkte. I studiet er Michaela Dadopoulos. Danske svineavlere tjener en formue på svinepesten, der hærger syd for grænsen. Danskerne bruger hvert år millioner af kroner på tyverialarmer, men pengene er spildt. De hjemløse i England bliver glemt i valgkampen. TV3 direkte har besøgt dem. De sene nyheder. God aften. Svinepesten hærger i Europa. De danske svineavlere tjener milliarder på katastrofen. Men der skal kun et enkelt svin til, at eventyret slutter. En ladning svin til Holland eller Tyskland giver i dag de danske bønder en mere fortjeneste på 6 kroner kiloet. Svinepesten hærger i Europa, og alene i Holland er 3 millioner svin destrueret som følge af pesten. I prisen til landmænden, den skulle faktisk falde lidt i år, men i stedet for det har vi set, at noteringen i dag ligger 2 kroner højere per kilo til landmænden, end den gjorde ved årets start. Hvad betyder det totalt set? Det betyder for en landmand, der leverer en 2-3.000 slagtesvin, betyder det, at han faktisk har 300-400.000 i ekstra indtægt i forhold til, hvad han ville have haft med prisen, havde været den samme som ved årsskiftet. Mens de danske slagterier i går besluttede at bruge 2 millioner kroner på en kampagne, der skal holde svinepesten ude af de professionelle brug, er der overhængende risiko for, at almindelige menneskers omgang med svin kan udløse svinepest. Der er kødprodukter, der kan indeholde svinepestvirus. Og hvis det så er en eller anden pølse, som man så efter at have spist halvdelen af madpakken, man smider resten ind til nogle grise, ja, så kan de blive smittet af den virus, der er i den pålægsrest. Altså hvis en lille gris, som du siger her i en børnehave, inden et eller andet sted på Stenbroen, den får svinepest, det er nok til, at Japan og USA de lukker prompte for vores eksport af svinekød til de lande. Og vi vurderer, at blot det, at diagnosen den stilles i Danmark, at det vil betyde et tab i milliardklassen. Samtidig med, at svinepesten hærger i Europa, er der udbrudt mund- og klovsyge i Taiwan, så eksporten til Østen forventes også at stige.
Politiet har ikke tænkt sig at ændre på proceduren med at visitere rockere, når de møder dem. Det på trods af, at Vestre Landsret i dag med en dom understregede, at der skal være begrundet mistanke, før rockerne bliver kropsvisiteret og får indevendt deres ejendele. Med dommen i dag får en 30-årig Hells Angels rocker en erstatning på 900 kroner for at være blevet uberettiget visiteret af politiet på en motorvej ved Støvring. Men dommen får altså ikke politiet til at afblæse den tætte opdækning af rockerne. Tyverialarmer er billigere end nogensinde, men pengene er for det meste spildt. Prisen for et alarmsystem er det seneste år rastet ned. I dag kan man gå ind i byggemarkedet og få et system til 1000 kroner. Hvis vi rykker 5-10 år frem i tiden, så vil det blive lige så almindeligt at have tyverialarmer i sit hjem, som det er at have video, fjernsyn. Men de, der skal forebygge kriminaliteten, er skeptiske. De kan få lige så meget sikring af boligen ved at lave en, det vi kalder en god basissikring gennem vinduer og døre, og så netop få det nabohjælp, som vi plæderer meget for. Man skal aldrig underkende sine modstandere. Indbrudstyve, de ved faktisk godt, hvad det drejer sig om. Så selvfølgelig tager de den bolig, hvor der ikke sidder et alarmskilt på. For hvorfor skal de risikere, at politiet kommer lige midt i deres forhavne? Der begås omkring 40.000 indbrud om året i private hjem, og tallet det stiger ikke. Prøv at stille det op mod antallet af husstande i Danmark, så vil du finde ud af, at procenten er 1,4 eller den størrelsesorden. Det er vel i hvert fald ikke nogen voldsomt stor procentrisiko. Det betyder rent konkret, at hver eneste dansk husstand en til halvanden gang i sin livstid får besøg af en ubuden gæst. Og det synes jeg faktisk er et skræmmende billede. Politiet giver gratis rådgivning om, hvordan man sikrer sit hjem imod indbrud. Lønmodtagernes dyrtidsfond har ikke noget imod, at Rigsrevisionen tjekker fondens investering i Hafnia. Fonden tabte 419 millioner kroner, da Hafnia krakkede i 92. På trods af det store tab vil fonden ikke lægge sag an mod den danske bank, som stod for handlen. Den mener nemlig, at chancen for at få nogle af de tabte lønmodtagerkroner er lige nul. ATP er også i politikernes søgelys. De vil nemlig heller ikke lægge sag an. ATP tabte 105 millioner på Hafnias krak. Kvinder skal leve i et ægteskabslignende forhold og være under 45 år for at kunne få kunstig befrugtning. Det slog Folketinget fast i dag under en usædvanlig lang anden behandling af lovforslaget. Ud af 55 ændringsforslag blev kun 5 vedtaget. Dermed blev forslaget om, at folk selv skal betale for behandlingen, nedstemt. Mellemfolkeligt samvirke sender ikke kun frivillige til ulandene. 70 af dem arbejder i dag blandt de hjemløse i England. Vi har besøgt dem midt i valgkampen. Petersborough er en by på størrelse med Roskilde, og her er 20-årige Jeppe Kilsvig udsendt fra Danmark. Men nej, vi er ikke noget fattigt tredje verdensland. Vi er ca. 150 km nord for London og midt i den engelske valgkamp. Det er lidt mærkeligt at være dansk frivillig her i Peterborough, fordi man skulle tro, at en by, også som den her, der har så mange arbejdsløse, skulle kunne passe sin handicap og sin hjemløse selv. De udsendte danskere arbejder for den britiske velgørenhedsorganisation Civil Voluntary Service. Den driver herberger og suppekøkkener for hjemløse, hjælper dem til boliger og tager sig af de mange sociale problemer, som de lokale myndigheder enten ikke selv magter eller ikke har økonomiske midler til at løse. Man hører overhovedet ikke noget om de sociale problemer i valgkampen. Selvom man skulle tro, at 400.000 hjemløse i England og bare flere hundrede hjemløse i den her by skulle være et stort emne, så vil de hellere tale om, hvilken skole deres børn går i, og hvem der nu har sagt hvad, og hvem der har taget penge for hvad i sådan noget. Så det er sådan meget små ting, jeg synes, de koncentrerer sig om og glemmer de store emner. Udenrigsministrene fra EU-landene besluttede i dag, at de europæiske ambassadører nu kan vende tilbage til Iran igen. Ambassadørerne blev hjemkaldt for godt 3 uger siden. Årsagen var, at det iranske præstestyre havde bestilt mordet på 4 iranske systemkritikere i Berlin i 1992. Ministrene blev ellers mødt af demonstranter, der krævede alle bånd brudt til Iran. Danmark lægger ikke skjul på, at der godt kan gå op til flere uger, før den danske ambassadør igen er på plads i Iran. Mindst 6 mennesker blev såret, da en kemisk fabrik i dag eksploderede i en af forstæderne til Istanbul. Fabrikken blev evakueret kort tid efter, at branden begyndte. Den første eksplosion blev fulgt af flere mindre. Et område på en radius af 1 kilometer omkring fabrikken blev også evakueret. Flere brandmænd måtte kaldes ind fra nabobyerne for at hjælpe til. Lederen af oprørsstyrkerne i Zaire, Laurent Kabila, er i dag gået med til at møde landets præsident Mobutu. Mødet skal foregå på et sydafrikansk
krigsskib, hvor de to så skal diskutere en afslutning på landets borgerkrig. Ingen ved endnu, hvornår mødet skal finde sted. Det er på Nelson Mandelas anmodning, at Kabila nu indvilger i et møde med Mobutu. Et af de steder, man kan gå på jagt efter en svunden tid, er Frilandsmuseet. Her står tiden nemlig helt stille. Her taler de gamle huse til nutiden. De fortæller en historie, der ellers ville være glemt. 9. B fra Kongevejenskolen i Virum vil gerne huskes. Derfor er de mødt op her i Frilandsmuseet for at sætte deres præg på eftertiden. Vi er kommet herud i dag for at grave en tidskapsel ned her på Frilandsmuseet. Hvad har I puttet ned i jeres tidskapsel? Der har vi puttet, jeg har for eksempel puttet et billede af en ko ned, en dansk ko, og et billede af Kurt Cobain, som I nok kender. Vi har valgt Frilandsmuseet dels fordi, at vores skole ligger lige oppe af, ikke? Og så fordi, at altså fortiden og så nutiden og fremtiden, vi vil prøve at forene os. I dag har I jo gravet kapslen ned. Hvornår har I tænkt jer at komme efter den igen? Det gør vi år 2030. På samme tid kl. 11 og samme dato. Tiden vil vise, hvor mange af eleverne fra 9. B, der har tænkt sig at overholde den aftale. Det ser omsider ud til, at foråret har fundet Danmark, så fat solbrillerne og spring ud. Der er sol og varme på vej, og især kan vi få en flot 1. maj. Varmen skyldes højtrykket, der ligger herover. Nord om det løber der en varm luftstrøm frem imod Danmark, og solen skyldes, at lavtrykket, som lå over os i dag, efterhånden fjerner os, så vi får måske ikke helt skyfrit i morgen, men en ganske flot dag. Der kan måske hænge lidt sky over Bornholm, men det skulle nu også fjerne sig efterhånden. Og temperaturerne kommer op på en 13, 14, 15 grader, måske enkelte steder højere. Det vil jo føles lunere, fordi vinden bliver ret svag. Og så 1. maj, sol over hele linjen, også over Bornholm, og temperaturerne fortsætter med at stige 17-18 grader, måske kan vi endda nå op på omkring 20 grader nogle steder. Men i løbet af dagen, eftermiddagen formentlig, kommer der lidt flere skyer ind i det sydvestlige Jylland, og vinden frisker op fra sydvest, og det er så starten på et mindre regnværsområde, der passerer ned over landet mellem torsdag og fredag. Fredag vil nok starte temmelig overskyet, men efterhånden trækker skyerne mod sydvest, hvor de afleverer lidt regn, mens det begynder at klare op, og desværre en lidt køligere luft fra nordvest, men ja, vi får det omskiftelige vejr tilbage, men lad os glæde os til på torsdag. Det vil vi så gøre. Ikke flere nyheder i dag. TV3 direkte er i luften igen i morgen kl. 18. Tak for i aften.